Jeg vil gerne fortælle lidt om CEBIS Touch-skærmen, som vi kan bruge til at betjene vores traktor med. Her vil vi se på CEBIS Touch-skærmen, som er i vores traktor. Her har vi vores grundskærmbillede, som viser vores normale traktorfunktion, når vi kører i marken, også kaldet marktilstand. Skifter vi en gang til venstre heroppe på vores piletaster, har vi vores vejskærm. Det er en meget mere simpel skærm, hvor vi har hastighed, motorhastighed, brændstofniveau og deslige. Trykker vi helt til højre, har vi vores ISOBUS-skærm, hvor vi kan se vores tilkoblede redskaber eller vores F-tastefunktioner, hvis vi skal lave opsætninger på dem. Kigger vi tilbage til vejskærmen, her har vi vores centerbillede her, hvor vi har vores traktor og vores fjernudtagsventiler. Herinde på vores traktorsymbol har vi en række genvejstaster, så skal vi for eksempel ind og lave en indstilling på motoren, kan vi trykke her på motorsymbolet, og så kommer vi ind i motormenuen. Trykker vi her på tandhjulet, jamen så kommer vi ind og har gearkassemenuen herinde. Fordi det er en TearTrack-model, har vi også mulighed for at gå ind og stille vores manuelle højde på vores TearTrack undervogn. Og ellers har vi også nogle lidt mere simple funktioner, som for eksempel vores udvendige betjening af fjernudtag, både foran og bagpå, hvor vi kan indkode, hvilket fjernudtag vi skal betjene fra vores udvendige betjeningsknapper. Vi kan også se vores liftpositioner, både foran og bagpå. Og hernede i bunden har vi vores fjernudtagsventiler, og giver vi tryk på dem, kommer vi også direkte ind i indstillinger, hvor vi kan stille flow, vi kan stille tider, og vi kan prioritere, om udtaget det skal være prioriteret højere eller lavere end de andre fjernudtagsventiler. Herover i næste kolonne til højre har vi 4 forskellige informationer. Trykker vi på den, får vi mulighed for selv at gå ind og vælge, hvilke forskellige værdier vi har til at stå her, hvad der bliver vist herinde på skærmen. Og der er en hel række forskellige muligheder på både transmission, motor og deslige. Så der har vi 4 programmerbare visninger her. Vi har vores transmissionsmenu, hvor vi kan se vores 3 hastighedsområder, og trykker vi her på knappen, kan vi gå ind og lave indstillinger for vores 3 hastighedsområder for cruise-hastigheder for eksempel. Og sidst ikke mindst har vi hernede i bunden vores kamera. Her har vi et bagudvendt kamera. Trykker vi på det, skifter det op i stor størrelse, og vi kan have op til 2 kameraer koblet til vores CEBIS-skærm på en gang. Heroppe i topmenuen har vi også mulighed for at få en kameravisning og vælge den igen med vores bagudvendte kamera og eventuelt et nummer 2 kamera, som kan sluttes til for eksempel på et redskab. I bunden af vores CEBIS-skærm kan vi se nogle forskellige funktioner. Vi kan her se, at vi for eksempel har valgt køremodet ved hjælp af vores CEBIS-håndtag. Vi kan også gå over og køre auto, hvor at vi har betjening gennem kørepedalen. Vi kan se vores status på selve traktoren, hvilket giver hastighedsområdet, der er valgt. Og vi har kørehastighed, hjuleslip og vores 2 indkodet motorhastigheder herovre til højre. I rækken af menuer herovre i højre side har vi alle de forskellige betjeningsmenuer. Øverst oppe ligger transmissionsmenuen. Trykker vi på den, kommer vi ind i en række undermenuer, hvor vi for eksempel kan gå ind og sætte vores forskellige motorhastigheder. Vi kan gå ind og kigge på vores transmissionsstyring, om vi skal køre i power eller eco-tilstand på motoren, om vi skal trække med høj effekt eller brændstofbesparende. Og så kan vi gå ned og sætte ved hvad forskellige motoromdrejningstal skal den regulere på transmissionen. Går vi længere nedad, kan vi vælge forskellige køremodes, hvor vi har mulighed for at vælge vores C-Motion tilstand, som jeg snakkede om før, eller vores autotilstand, og vi kan også gå ind og vælge manuel tilstand på vores transmission, hvis vi vil betjene den ala en powershift transmission kendt fra før. Vi kan gå ind og vælge vores kørsel i fremad hastigheder med vores forskellige cruise-hastigheder og kørehastigheder. Det samme for vores bakhastigheder, det vil sige, at vi kan faktisk indkode 3 hastigheder både i frem- og bakkørsel. Vi kan gå ind og indstille på vores aggressivitet ved vendegearskift og accelerationen, hvor hårdt skal traktoren accelerere. Det kan være formålstjenligt i for eksempel en lidt løs græsmark og skrue ned for accelerationen, for at traktoren ikke graver for hårdt i
overfladen. Kører vi længere nedad, kan vi gå ind og vælge, om vores cruise-funktion skal slås til eller fra, når vi træder på kørepedalen. Vi kan gå ind og vælge, ved hvad hastighed vores firehjulstræk skal ind og udkoble. Og det samme for vores differentialespærre. Og helt specielt for denne traktor har vi vores TearTrack menu, hvor vi kan gå ind og stille højden på vores TearTrack undervogn, og vi kan også stille vores førerassistent, hvor hårdt skal den hjælpe med at styre alt efter kørehastighed og styreudslag på traktoren. Kigger vi videre herover i siden, har vi vores liftknap, hvor vi kan gå ind og sætte vores frontlift, hæve sænkehastighed, maks løftehøjde, affjedring koblet til og fra, eventuelt låst. Og på vores bagerste lift kan vi gå ind og stille vores auto-PTO, hvornår den skal tænde og slukke for den. Resten af vores betjening af bagerste lift foregår på de drejeknapper, vi har over til højre i kabinen. På vores hydraulikmenu har vi mulighed for at stille vores bagerste fjernudtag og forreste fjernudtag hver for sig. Indstillingerne er de samme, men vi har vores op til 6 forskellige udtag bagpå, hvor vi kan gå ind og lave om i betjeningen. Det blå fjernudtag bagved er på nuværende tidspunkt styret på det blå håndtag herinde i førerkabinen. Ønsker vi at lave det om, kan vi trykke her på knappen, og så vælge en af de andre betjeningsknapper til at bruge vores blå olieudtag. Vi kan også gå ind og vælge hvilke udtag, der skal betjenes ude bagfra på de udvendige knapper, og så kan vi også gå ind og sætte en prioritering på de enkelte fjernudtag, hvilket et af fjernudtagene får første prioritet på vores olie, hvis vi for eksempel kører med en blæser på en såmaskine. Kører vi længere nedad, har vi vores forrige automatik side. Den vil vi ikke kigge en hel masse på lige nu. Og fortsætter vi herned, så har vi vores dynamisk styretøj, hvis traktoren den er udstyret med det, hvor vi kan gå ind og stille, hvor kraftig skal udvekslingen være på rattet på vores dynamiske styretøj. Vores dynamiske styretøj giver os mulighed for at dreje fra maks yderpunkt til yderpunkt ved færre antal omdrejninger, jo langsommere traktoren kører. Vores arbejdsopgaver giver mulighed for at lave en række optagelser, hvor vi kan gemme tid, brændstofforbrug, hektar, kørt distance og deslige på forskellige arbejdsopgaver, og der vil gemme dem til senere afregning for eksempel, hvis man laver arbejde for andre mennesker, eller det er ens egen regnskab. Vi har også en række tællefunktion, en lidt mere simpel tællefunktion, som vi kan nulstille, hvor vi igen har tælling af brændstofforbrug, hektar, kørt distance og deslige, hvor vi også kan gemme det. Vi har en redskabsmenu hernede, hvor vi har en, lad os sige, grundtæller herinde, hvor vi kan kode redskabsbredde ind. Vi kan lave nogle indstillinger på vores arealtælling, om det skal foregå ved hjælp af hjulsensor eller radar. Og vi kan bestemme, hvad der skal aktivere eller deaktivere vores hektartæller. I øjeblikket er det PTO, der tænder og slukker vores hektartæller. Trykker jeg her, kan jeg vælge, at det for eksempel er vores fjernudtag, i det her tilfælde et blå udtag, der tænder og slukker vores fjernudtagsfunktioner. På styring af redskaber kan jeg gå ind og oprette redskaber i vores hukommelse, og dermed vil vi også have mulighed for at gemme transmissionsindstillinger, liftindstillinger, hydraulikindstillinger under de enkelte redskaber, og så kan vi genfinde dem, hver gang vi skifter fra et redskab til næste redskab. F-taste-knappen kan vi gå ind og bestemme over vores F-taster, vi har placeret både her på vores joystick og på vores C-Motion håndtag. Hvad funktioner skal vi have? Vi har mulighed for at lægge stort set hovedparten af de funktioner, traktoren har. For eksempel både vores transmission, vores fjernudtag, vores motorstyring, men også isobus-funktioner kan lægges ind på de her F-taster. Isobus UT-menuen kan vi gå ind og lave opsætning på vores isobus-redskaber og kontroller. Vi har vores servicemenu, hvor vi kan se, hvor lang tid der er til næste service.
eftersyn. Vi kan nu se her, at der er 2 timer indtil 10 timers eftersyn, det skal udføres. Vi har maskininformationer her, hvor vi får vores transmissionsolietemperatur at vide. Vi har en Isobus diagnosemenu. Vi har en alarmliste, hvor vi vil kunne se eventuelt fejlkoder. Og hernede i sidste knap, kan vi se vores CEBIS version, hvilket software er der på den her CEBIS skærm. Herovre på CEBIS menuen har vi forskellige brugerindstillinger, hvor vi kan gå ind og lave visninger på vores lysstyrke på skærmen, for eksempel, hvordan skal opsætningen være på skærmen. Vi kan gå ind og lave en reset på skærmen af forskellige funktioner også. Vi kan gå ind og lave eller indstille nogle forskellige brugertyper, hvis at vi har ønsker om at ændre, hvor meget man har adgang til her på skærmen, så kan man ændre brugertypen mellem en begynder, mellemliggende eller ekspert. Vi anbefaler altid at køre i ekspertindstillingerne, fordi at vi oplever, at en del funktioner bliver spærret, når man kører i de andre indstillinger. Audioindstillinger, hvor høj skal vores alarmlyde være her fra skærmen, og så allokeringen, hvordan skal de her forskellige menustrukturer være opbygget på vores skærm. Det har vi mulighed for at lave indstillinger her, både på vores vejskærm og på vores markskærm. Vi har vores videoindgange, hvor vi kan se vores indstillinger her, og vi kan vælge, hvordan vores funktion skal være, hvor vi kan deaktivere eller aktivere funktionen. Vi kan også vælge at spejlvende visningen. Vi kan køre en autobak, sådan at hver gang, at man sætter i bak med traktoren, reverserer med traktoren, så går den automatisk over og viser det her skærmbillede. Det kan jo både for video 1 og video 2, og så har vi generelle indstillinger, hvor vi for eksempel har sprog, hvad vores forskellige visninger skal være, det vil sige afstand, vi har vist i kilometer. Det kan vi også få vist i miles, alt efter hvad man har brug for. Så grundlæggende opsætning på vores CEBIS-skærm. Og sidst og ikke mindst, hernede i bunden, har vi mulighed for at gå ind ved hjælp af den her QR-kode og koble op på vores Class Connect-app på telefonen, og dermed kan vi gå ind og begynde at følge vores traktor over vores Class Connect-app. Det var en gennemgang af CEBIS touchskærmen. Det var en gennemgang af vores CEBIS-terminal, som vi har monteret på en stor del af vores traktor.